Så er der fandme hot, der dur, drengene. Jeg kan ikke få det værd. Sådan en hot her, den kører fandme lort. Det er Brian. Det kan vi godt lide. Det er de der lækre baglygter der, med sådan to krydser i. Det er fedt. Gas holdt sat sig. Hvad er der? Ja, hvis vi køber den her hot, så skriver jeg bare 4.000 nu. Den er fed. Ja, hold den her. Og den der også. Vi skriver bare. Jeg føler blokken lidt til at være af, hvor den giver sig så meget. Afslut, fed! Så er vi sat med tilbage. Jo. Møj, giv sin maskine. Hun står i grinet derom. Så er vi lige været ude og trille en tur. I kan se, så gør den sgu egentlig okay indtil videre. Der er selvfølgelig stadigvæk nogle fine indstillinger. Men ja, hvad har I sige til det? Kører meget godt, den render i hvert fald fra min cykel. Der var det ved at spolere den næste afsnit. Bare kendt. Ja, der kommer snart en ny video med min nye scooter. Det skal jeg glæde til. Og vi se, hvilken del det er, hva'? Ja, det er ikke helt. Ja. Det er ikke helt for test, drenge. Nej, det skal jeg glæde til. Kommer snart. Ja, ellers så ciao. En små punani i fingeren. Mm. Og lige noget ananas-trik, inden han starter. Der er nok benzin i bundgrej til at starte. Det tror jeg, der er masser af. Ja. Det er fordi mit bundkar, det er lidt det er utæt. Lige Tag den ordentligt. Nu har man lige en runde, hvor vi viser scooteren. Der er stadigvæk nogle små fejl, men det skal jeg lave. I må gerne gøre ud. I need to hold on to. Stop. Jeg gider ikke høre på jeres hate mere. Jeg har over 100.000 på min konto, mand. Tak fordi I så med for denne gang. I næste video, der har mig og Mathias lavet en giveaway. Og det går ud på, at vi simpelthen ikke giver Hvad er det, du ikke kan tage seriøst? Du skal ikke sige hej igen. Og for at deltage i den, der skal I subscribe vores kanal og like videoen her. Og så skal I gå ind og følge vores Instagram, mboys.dk. Og i den giveaway, der giver vi væk. Jamen det kan jeg lige fortælle herover. Vi giver simpelthen, det er universalt til alle scootere det her. Vi giver en dækskrift i hvid. Så giver vi en grisetryn i carbon. Og så giver vi en Malossi musemod og en Malossi stickerark, hvor der er nogle stickers, I kan få på. Og så giver vi en Polini målebær, så I kan måle olie. Og til allersidst, så giver vi selvfølgelig også nogle benzinslanger i en rigtig lækker gul farve. Så det kan I simpelthen vinde ved at gøre det, Anton sagde. Ja. Subscribe, like og følg vores Instagram. Ciao. Tak fordi I har set med i dag.